Velkommen til Butik Elisa på Torsinge. Hos Butik Elisa får du altid en god og kyndig betjening, når du handler modetøj. Du finder dametøj i størrelserne 36-56. Vi har tøj til store piger i alle aldre, men også et bredt udvalg i størrelserne 36-46. Annette Schylander og hendes assistent er altid parat til at sammensætte dametøj efter din smag. Ved Butik Elisa er der altid gratis parkeringspladser. Kan I have det godt? Jo tak, og lige måde. Du må have en god ferie. Ja tak. Jakken hun har på, det er den nye vinterfrakke fra Soulmate. Den er 100% bomuld. Den er kodet og varm og lækker, så hun har faktisk måttet holde sig udendørs, lige siden hun havde klædt om på. Hun havde det så varmt. Nu kommer Sara i en vatteret vest fra Indtavn i 100% polyester. Det, som jeg synes, der er så godt ved den, det er, at nede i siderne, der er der sådan et grebstykke, der gør, at den giver sig, og den sitter godt. Birgit, hun er i en strik fra Siso, som er 27% akryl, 27% viskose, 26% bomuld og 20% polyamid. I kan selv regne efter, om det giver 100%. Sara, hun er der i en frakke fra DNY, en softshell-frakke. Den er om ikke 100% vant til, men næsten. Så kan I selv finde ud af, om I kan bruge det. Bukserne, hun er på, er en festbuks fra Soulmate i 61% bomuld og 39% viskose. Og koster 599. Efterårsblusen, hun er på, er også fra Soulmate, som har en rigtig flot hals. Nederdelen, hun har på, den er en brun bomuldsnederdel med 2% spandex i den, fordi den er meget elastisk og giver sig godt og er god at have på. Blusen hun har på, det er 100% polyester. Og tunikaen hun har på er fra Gossip. Og den, det er ærmet. Birgit har en frakke på fra DNY, som der er 20% uli og ægte rev. Frakken koster 1.800 kroner. Tunikan, kjolen hun har på indenunder, er også fra Liva. Og det er en snyde lynlås. Der er ingen lomme inde bagved her. Vi glæder os også til at se dig på Sundbyvej 11 på Torsinge her ved Svendborg.